Ud til den grønne vold, der går rundt om København, ligger en stor rød gård med mange vinduer. I dem vokser balsaminen og ampretræet. Fattigt ser det ud derindenfor, og fattige gamle bor der. Der er Vartov. Se, op til vindueskarmen læner sig en gammel pige. Hun plukker det visne blad af balsaminen og ser ud på den grønne vold, hvor lystige børn tumler sig. Hvad tænker hun på? Et livs drama ruller op for tanken. De fattige små, hvor lykkeligt de leger. Hvilke røde kinder, hvilke velsignede øjne. Men hverken sko eller strømper har de på. De danser på den grønne vold der, hvor savnet fortæller, at for mange år tilbage, da jorden der altid sank, blev du skyldig barn lukket med blomster og legetøj ind i den åbne grav, som de murede til, mens den lille legede og spiste. Der lå volden fast og bar snart et dejligt grønsvær. De små kender ikke savnet. Ellers ville de høre barnet græde endnu dernede under jorden, og dukken på græsset ville synes dem de brændende tårer. De kender ikke historien om Danmarks konge, der da fjenden lå udenfor, red her forbi og svor, at han ville dø i sin rede. Der kom kvinder og mænd. De gød kogende vand ned over de hvidklædte fjender, som i sneen kravlede op af den ydre voldside. Lystigt leger de fattige små. Leg, du lille pige. Snart kommer årene. Ja, de velsignede år. Konfirmanderne spacerer hånd i hånd. Du går i en hvid kjole. Den har kostet din mor nok. Og dog er den syet om af en større og gammel. Du får et rødt sjal. Der hænger dig for langt ned. Men så kan man se, hvor stort det er, og hvor alt for stort. Du tænker på din plads, og på den gode Gud. Dejlig er en vandring på volden, og årene går med mange mørke dage, men med ungdomssind, og du får en ven, du ved det ikke. I mødes. I vandrer på volden i det tidlige forår, når alle kirkeklokker ringer på Store Bededag. Der er endnu ikke violer at finde, men ud for Rosenborg står der et træ med de første grønne knopper. Der standser I. Hvert år skyder træet grønne grene. Det gør ikke hjertet i menneskets bryst. Gennem dette glider flere mørke skyer, end Norden kender. Stakkels barn, din brudgoms brudekammer bliver lige kisten, og du bliver en gammel pige. Fra Vartov ser du bag balsaminen ud på de legende børn. Ser din historie gentages. Og det er just det livsdrama, der ruller op for den gamle pige, der ser ud på volden, hvor solen skinner. Hvor børnene med de røde kinder og uden strømper og sko jubler som alle de andre himlens fugle.